Der er en lille en derinde. Det er overhovedet ikke dem, der plejer at være. De plejer at være lige ud til vejen. Herhenne er sådan nogle femmerne over en meter høj. Jeg kan høre en maskine, der kører længere op. Ja, jeg synes bare, når de er så kæmpe store, det er så lang tid, der er ikke ret mange af dem, så de skulle egentlig være fredet. Der er nok af de små, det er ligegyldigt. Ja. Men der er så nogen, der er over, langt over en meter høj, der, så skulle de egentlig være fredet. Og det er ligesom ude i en skov, det er der, de hører til. Det er de andre krogfugle, der ikke hører til. Kan jeg følge med? Der er i 5 år skoven og træer, den kæmpe dynge, der ligger derinde, mand. Ja, det har de været før, der er mange. Og kører det helt op i smager her. Okay. Med for kro og møgmaskiner. Ja, for fanden. Det kommer nok bare i en flishugger. Ja, det vil godt tro, det gør. Det giver de sgu ikke at rode med. Nej. Det lugter fandme af syre her. Jeg ved ikke, hvad det er. De står så brændt et eller andet lort deroppe. Det står fandme nok at brænde gamle batterikasser af. Stinker der i helvede til. Men det er sådan, når det er inden for samme klub, der er de alle sammen enige, så gør jeg ikke noget, hvad hinanden gør. Så er det helt i orden. Men nu andet, det gør bare en lille smule, som de andre gør meget mere, jamen så er det fandme, så ringer de, og så er svinen der, som er bøj og søm. Ja, ja, uhat er det. Jern, lam, svin. Jeg kører deroppe og roer, hvor der er ild. Jo. Den der traktor, du kan høre, ikke? Ja, ja. Det er der, der så ild lige før. Ja.
Sam en dynge. Ja, der er noget dynge. Der han er. Jeg har lov for dig hele vejen ned. Ja. Ej, ikke hele vejen ned, der er hen til. Jeg siger, det er det gamle savværk, der er faldet helt sammen nu. Ja, skal tager det hele er faldet sammen. Det er, når der er ingenting, der bliver holdt ved lige, så falder lortet bare sammen. Ja, det kan du udmærket bruges til her med sådan en lille maskinhus eller andet her i. Det kan. Men folk kan kun lade ting falde sammen og blive til lort. Hvad? Det kan godt bruges det her nu i. Ja, det kunne. Det kunne, ja. Nu er sgu ikke noget, hvad nu falder bare sammen oven i det hele. Ikke noget. Nå, jo. Den gør ikke så meget, den udligner det. Ja. Der er vel det træer. Det er der. Men den er stor nogen. Ja. Om ikke andet, så kan I da bruges til brændsel. Det kan de. De er også helt rundt, kan man se. Så er I sgu nok også arbejde i. Ja. Det kan I sgu nok altid bruge til. Så er I nok let at få el i, når de er tørre. Ja, det er de, når de er helt tørre. Det er nemlig Det er da godt vejr. Det er rigtig godt vejr. Lugter sådan godt af skov og kærluft. Ja. Det er en god luft. Ja.
Der er en myretue. Der plejer at være nogle kæmpe store nogen her nede, de er væk. Ja, det kan jeg godt huske. Kan du huske det? Det var mega nogen. Ja, det er godt væk. Dem har I nok fjernet. Ja. Jeg tager væk med, at nogle klovn, der har klaget over. Har de kravlet op i bukseren? Det kan da godt være. Til at grunde mig. Nej. De skulle have tog mange år om at blive så store. Ja, det tager lang tid. I idioter kan sgu da bare holde sig væk. Ja. Myller som røgen over mur af træværk. Det er fandme jeg. Skulle ikke lade dem lige grove huller. Det er fandme det, de er. Ja. Det er kun en frøende virus, der får mere så mere og mere. Ja, det gør det. Åh, befinger det hele med deres lort.